ligesom har ret til, at hun skal være hos mig, som hos dig. Men selvfølgelig har du det, men det er ikke noget med det at gøre. Hold nu kæft, det er for... Du får det fandme altid til at fremstå, som om det er mig, der er problemet! Jamen, du for helvede også altid på tværs. Ja, det har jeg da. Ej, helt seriøst, det kan sgu da ikke være. Det gider jeg da overhovedet ikke. Kan jeg ikke selv styre, hvor jeg gerne vil være?